Okay, så er vi tilbage igen. Jeg fortsætter mit run her fra sidste gang. Velkommen tilbage til Dead Cells. Vi har lige klaret bane 2. Nu skal vi så lige bruge vores souls herinde, eller hvad det hedder. Vi kan lige opgradere den her oil sword. Yes. Og så lige sætte den sidste point i dem her. Får jeg så det der oil sword? Det gjorde jeg. Og det er kun level 2. Så det jeg har nu, det giver mere skade, plus det giver mig en til health, så den beholder vi. Jeg har faktisk ikke haft brug for at bruge så meget healing her, det er rigtig fedt. Nu håber jeg, at vi klarer det her igennem level 3, og så kommer hen til bossen. Så nu må vi lige prøve at se. Jeg optager det hele på en gang, men jeg synes, de der videoer, der bliver 40-50 minutter lange, de bliver simpelthen for lange. Og så vil jeg hellere klippe dem over. Den sort skærm, der kommer, når man går ud fra ham manden, du shopper med der, det er simpelthen fordi, at banerne er tilfældigt genereret. Og det der sker, når du går igennem der, det er, at den skal til at generere banerne. Au. Okay, så må du få nogle flere kastekniver her. Var der noget hernede? Der er et eller andet dernede. Jeg skal ned ad kæden. Okay, der var ikke noget herinde. Og et fjollet lille rum. Ja, sådan er det jo, når det er tilfældigt genereret. Det er ikke altid, det giver mening. Okay. Der er en portal hernede, så lad os gå ned og aktivere den. Og nok ham der. Hvad er der herovre? Jo. Du kan slå, når du hænger i luften, og nogle gange, så hvis ikke du lander, før du begynder at slå, så hænger du bare over hovedet på dem og slår. Og det er ikke altid, at det er det, du ønsker at gøre. Så. Se, jeg tror, vi skal herover i den her side for at nakke den her. Var der noget hernede? Der var ikke engang noget hernede. Det gør ikke noget. Det er ikke altid, man vinder. Der var en der, til gengæld. Og ham der, han har et skjold, så vi kan ikke gøre noget af ham. Sådan. Så skal vi have ham der. Det er ikke nok med den der. Au! Ja. Åh, der var heller ikke noget herovre. Hvad er det dernede? Jeg ved ikke, hvad det var. Der var et eller andet, der ligesom poppede. Det er sikkert de der... De her gutter her. Sådan. Godt. Vi kan lande bag ved ham her. Sådan. Kigge om der er en secret. Det var der ikke. Heller ikke der. Så skal vi ned. Der er heller ikke en secret der. Sådan. Hvad har vi her? Kisten? Ja, vi har kisten. Giv mig noget bedre. Frantic Sword. Se, det er en 4. Den gør 380-323. Jeg mister noget health. Ej, jeg tror, jeg venter. Jeg tager den ikke. Vi kan altid komme tilbage og tage den. Efter den her bane her, kommer bossen jo. Jeg har øvet mig lidt, siden jeg lavede videoer sidst, så jeg burde være i stand til at kunne komme til bossen på lidt mere regulær basis. Eller. Nu fik vi mere skade til vores svær. Nu har vi 4 level up på svær der. Vi har stadigvæk kun en på vores skills, altså mine bomber og de der bejder-gutter der, men det er okay. Au! Se, der hang jeg bare svinget hovedet over, eller svært over hovedet for ham. Og der var ikke noget hernede. Okay. Whoop. Whoop. Skal der ikke være en, er der ikke en teleport? Den er deroppe. Hvis vi skal aktivere teleporteren ned, så skal vi kravle hele vejen op igen, når vi kommer ned i bunden. Ned bag ved ham der var en secret i væggen, så ja. Lad os tage den. Der var noget mad. Glimrende, så slipper vi for hele. Der er en skill op der. Nice, så bliver dem her bedre. Au! Hold op. Okay, se hvordan mine biters, de ligesom optager fjenden, så fjenden bliver nødt til at koncentrere sig om dem i stedet for mig. I nogle situationer er det altså en kæmpe fordel. Specielt med de her elendige måger her. Jeg hader de der måger. Ham der, han er totalt optaget nu. Hallo? Nå, så må vi tage ham og se. Au, au! Jeg må hellere heal. Jeg har trods alt 4 healing tingling, så... Jeg kan lige så godt gøre det, ingen grund til at falde død om, fordi vi er for nære til at heal. Okay, der er en teleporter mere. Og så er vi færdige.
Godt. Jeg glemmer helt, at jeg har den der, der gør mig usynlig, hvis ikke jeg slås et stykke tid. Den har jeg aldrig haft før, så... Og så misset jeg dugt under det der. Vi har nogle pile. Og knive. Så får du ikke faldet over kanten. Hvad har vi hernede? Ingenting, så vi skal hoppe over der. Hoppe over der, så plejer der at stå nogen der. Det gjorde der ikke. Teleporteren er hernede, så plejer man at kunne komme ned ved sådan en teleporter. Au. Der var ikke noget der. Lad os hoppe over på den anden side. Sådan. Kast knive fra ham der. En af de her gutter. Er du lidt bedre til at rulle igennem fjenderne og ramme dem på den anden side i stedet? Hvem havde troet, at man blev bedre til det, når man øver sig? Hvem skulle tro det? Der har vi shoppen. Okay, hvad har han? Nutcrackeren, den gider vi ikke have. Balance Blade 4. Den giver også en til health. Twin Daggers 4. Vi tager i hvert fald den der. Ja, 280 health. Strength. Vi skal til at slås med bossen, så jeg skal tænke over, at jeg skal gøre klar til bossen. Jeg tror, jeg vil have mere health, fordi han slår sindssygt hårdt, ham der bossen, når han rammer dig. Og han kaster spells, og han gør alle mulige træls ting, så lad os sørge for, at vi har en masse health. Okay. Sweep. Sådan. Nogle gange der er nogen, der siger, at du skal huske at gå hele banen igen, før du køber dem. Fordi nu fik jeg en mere. Ej, jeg tog jo en til... mit health, så det gør ikke noget. Hold op, beslut dig. Han kunne ikke finde ud af, hvilken vej han skulle stå med ryggen til. Men jeg fik mere til min... Au. Hold op. Jeg sad fast. Sådan. Teleporter, så kan vi komme ned. Hvad er der hernede? Der er en gut. Au, oh, der har man en gut inde i ham. Jeg så ikke ham, der så inde i ham. Din lede nisse. Sådan, ad dem. Sådan. I kan nok høre min paniske trykken på knapper her. Om på den side, ham der. Ham der, han hoppede selvfølgelig. Og jeg kastede den forkerte vej. Okay, I kan få nogle flere af dem, der er lege med. Sådan. Og der var en væg. Flot, Alex. Der er en skill-ting derovre. Glimrende. Nej, og der er en gut dernede, der slår. Lad os lige heal for en sikker skyld. Flop. Han skyder mig. Og han skyder efter mine små kravlere dernede. Okay, glimrende. Åh, efter mig. Den der dør kan jeg ikke smøre. Så lad os lige tage den der. Når du tager sådan en skill op, så går spillet i stå. Nu fik jeg endnu bedre granater. Glimrende. Godt. Sådan. Og så skal vi træde på den der, så åbner døren. Og så kan vi kaste dem der derind. Kaste kniv på ham der. Og ham der. Sådan. Så en gut der. Han var lidt uheldig, at han fik mig i hovedet. Der var en her, han synes det nok. Hov, det var ikke meningen. Lightning bolt. Nej tak. Jeg kan godt lide min kastekniv. På den anden side... Ej, jeg tror faktisk, jeg vil prøve at tage den her lightning bolt, fordi den kunne sikkert være rigtig god mod bossen, som vi skal hen til nu. Det er en lightning bolt 3 og have kastekniv 1. Godt, lad os prøve at tage den. Og så kan I også prøve at se den. Au, okay. Ulempen ved den, det er, at den er rimelig langsom. Det er ikke så stort problem mod bossen, men de her monster, der står her rundt omkring, de angriber gerne ret hurtigt, efter de får øje på dig. Så det, man gør, det er, at holder knappen nede, så får jeg sådan en lightning bolt tingling. Det er sådan The Dark Side. Emperor Palpatine. Sappe. Okay. Se, vi har nede. Der har vi en mere af dem her. Hvor går den her hen? Den går sikkert... Går den ud af banen, eller hvad? Så går den til the Black Bridge. Okay, så burde der være en teleporter herhen. Jeg tror ikke, vi er færdige med banen, så lad os prøve at løbe længere hen til højre og se, hvad der er herhen.
Oh, jeg forsøgte at kaste kasteknive på ham der. Det kan jeg jo ikke længere. Jeg har dem jo ikke længere. Normalt så vil jeg bare trykke for at kaste en kastekniv, men det kan jeg ikke med den der, fordi den tager... Har du trykket på knappen, så der rent faktisk sker noget, der går et par sekunder. Og det er nok til, at fjenderne kan nå at reagere. Men ellers så kan jeg zappe dem på afstand, sådan her. Ja. Eller så kan jeg lave en fejl, så drikker vi den der. Der var en mere her. Hvad har vi her? Jeg har en mand med bue. Trods lige tyngdeloven og hang i luften lidt. Sådan. Og jeg forsøgte igen at bruge kasteknive, som jeg ikke har. En anden ulempe, det er, at den søger ikke selv et target, den her. Den finder ikke selv et target, ligesom kasteknivene gør. Sådan. Og jeg kan også bruge den for lang tid. Hvis jeg bruger den for lang tid, så overheater den, eller jeg ved ikke, hvad man skal sige. Men så eksploderer den i hænderne på mig, den der skill. Og så, så tager jeg simpelthen skade af den selv. Så man skal ikke... I kan se, at skærmen begynder nærmest at blinke, når jeg bruger den. Jo længere siden jeg bruger den, jo mere blinker skærmen. Hvad har vi her noget? Ingenting, bare op igen. Godt. Nå, lad os se, hvad vi har herovre. Jeg skulle ikke hoppe herned, jeg skulle hoppe derop. Og der er en kæde op. Jeg kan bedst lige tage op fra og ned, fordi det er ligesom nemmere. Så falder ting ikke ned i hovedet på dig. Sådan. Kan vi komme derned? Kan vi ikke? Jeg tror ikke, der er mere derude, så man hellere være med at hoppe ud til den side. Man dør ikke af at falde ned, det har jeg vist på et tidspunkt. Men det er stadigvæk været dumt. Så vi kan nok ham der. Okay. De her to kan vi stunne ved at hoppe ned bag ved dem. Og det samme med ham her. Okay, det fik jeg så fejl helt. Fyldt med det. Koster ikke ekstra. Nej, jeg tror ikke, der er noget derovre. Måske. Jo, der går noget nogen derovre. Så lad os se, hvor det går hen. Det var måske slutningen nu. Ja, så er der ikke mere. Okay. Lad os se, om vi kan finde teleporter og komme tilbage og ud herfra. Var der ikke en lige herovre? Jo, der er en lige der. Så skal vi ned til The Black Bridge, og så skal vi slås med bossen. Og det er så første gang på en video, hvor jeg skal slås med bossen her. Bossen, han har tre eller fire forskellige angreb. Han har et angreb, hvor han slår i jorden, og så kommer der sådan noget ligesom lyn op af jorden og forsøger at ramme dine fødder. Så har han sådan en rød cirkel, der kommer rundt om ham nogle gange. Når den er på, så tager du skade, hvis du forsøger at gå hen til ham. Så slår han efter dig, og så kan han også hoppe. Jeg skal lige huske at fylde den her op. Og jo flere gange jeg slås med ham, jo bedre bliver jeg til at forudse de der forskellige ting. Men jeg plejer at panik, når jeg slås med ham. Så lad os håbe, det ikke sker den her gang. Så lad os prøve at se. Nu kommer han herhen. The Incomplete One hedder han. Der er han. Og så får vi ligesom en arena her, og så kan I se op i toppen, der er hans livsbar. Okay. Au, der slog han på mig. I kan se, hvor meget skade han gør. Okay. Det der betyder, at jeg kan gå forbi ham. Nu slår han i jorden. Nej, det gjorde han ikke. Okay. Nu gjorde han det igen. Jeg glemte at hoppe over det der. Okay, han kan ikke lide, når jeg gør det der. Lad os se, hvad han gør. Og han hoppede. Fedt. Han er kommet til den stage, hvor han hopper. Skal se, om jeg kan heal. Det kan godt være lidt svært at få tid til at heal. Okay, jeg hopper over det der. Vent, når man slår ham. Sådan, hopper over det der. Rulle igennem ham. Zap ham noget mere. I kan se hans liv oppe. Så når jeg rammer ham, så tager det ligesom sådan nogle stumper af hans liv. Hop over dem der. Rulle nedenunder ham. Det kunne jeg ikke have blivet fanget i det der. Hop over det der. Au! Og I kan se, hvordan det når jeg rammer det røde der, så tager jeg helt vildt meget skade. Nej. Jeg skulle ikke have rullet igennem det der. Lad os lige heale. Her plejede jeg at ville have panikket helt vildt bare. Kom nu. Tak. Sådan.
Og så dør, så får vi en masse af de der dead cells, og så smider han en masse penge, som jeg så skal løbe henover, og så skal jeg trykke på knappen for at samle dem op. Det var rigtig fedt, vi klarede bossen. Så skal vi til The Fork Fjord, det er den næste bane her. Men først skal vi selvfølgelig ind og bruge vores penge ved ham her. Og jeg leveler bare op den der ting for nu. Så går vi igennem her. Husk at fylde den der op. Og så lad os se, hvor langt vi kommer i The Fork Fjord her. Nu ved jeg igen ikke, om jeg dør med det samme her. Men hvis jeg ikke gør, så vil jeg stoppe den her video her. Og så tak fordi I så med. Vi ses næste gang. Og så er vi tilbage igen. Vi er kommet til The Fork Fjord. Vi har lige slået bossen ihjel. Jeg ved ikke, om det her klip her, det kommer med i den næste video, eller i den forrige video, eller det her. Men her er en ny slags fjender. Der er de her små gutter, der går her. De er ikke så stort et problem. Wow. Men ham den store, der gik derhen. Ham der, han kaster med sin økse. Og den gør voldsomt ondt at blive ramt af. Og nu kunne jeg så godt bruge min... nu kunne jeg så godt bruge min kastekniv igen. Prøv at se. Og den kommer også tilbage, og så gør den skade på dig på vej tilbage også. Den er rigtig irriterende. Hov, hej. Så vi bare kan smadre ham der. Ja, han er ikke så svær. Okay. Ham der er den ene, han teleporterer, det skal I huske. Det husker jeg rent faktisk den her gang. Det er sjældent, jeg husker det. Åh, han er så irriterende med den her. Au! Øj, jeg har brugt den. Okay, godt. Se, her kan jeg rent faktisk komme ned igennem her, og så rulle igennem her, og så overraske ham. Så skal jeg bare lige hoppe ud sådan her. Au, jeg skal jo rulle under den der, det glemte jeg lige. Au. Det er den der kaste ting, han har. Den gør så meget skade, og den er så svær at undgå. Wow! Det var så ikke lige planen. Jeg blev totalt fanget af den. Duk dig. Jeg er herovre, men sådan. Og selvom han er død, så gør den stadigvæk skade. Den er rigtig irriterende. Jeg er herovre. Okay, der hænger en bat der. Jeg ved ikke, om I nåede at se, hvad det gjorde der. Stun ham der. Her er der så sådan nogle gange, man går ind af. Så er det sådan, ligesom man går ind i husene. Og herinde er der så de forskellige ting. Det kan være kisten, det kan være shoppen. Her var der sådan en weapon upgrade. Vi skal have ham derovre først. Så har man han teleporterer hernede til mig. Sådan. Sådan. I kan se, der hænger en bat der. Kan I se, den hænger sådan en grøn ting op lige i loftet. Der. Okay. Spillet det går i stå, når du tager en upgrade. Så nej, jeg kom til at upgrade mit våben. Det var ikke meningen. Og nu blev jeg usynlig. Så glemte de mig. Ah, fedt. Så selv ham der teleporterer til mig, han glemte mig. Fedt. Okay. Så. Se, hvor langsom den er. Shoppen er faktisk også heroppe. Okay. Nu kan jeg få min kastekniv. Ja tak. Og det er kastekniv 6. Damage plus 60. Arrow. Den skyder både opad og bagud med pile. I stedet for lightning bolt. Ja tak. Hvor mange penge har jeg så? 1700? Gå lige væk. 1700 er. Ja. Okay, det er ikke så meget. Men det går ikke så meget. Nu har vi min gode våben her. Okay, lad os komme væk. Og ud herfra. Jeg har godt nok allerede brugt to af mine healing tingeling. Men må ikke det går. Nu har jeg fået min kastekniv igen. Jeg elsker min kastekniv. Okay. Hvad har vi herinde? En af de her små gutter. Så hvordan kasteknivene bare gør kort proces med dem. Fordi at jeg har levelet min våben op til 7. Så gør kasteknivene rigtig meget skade. Jeg kan sætte et par stykker af dem i ham. Og så plus de andre ting der. Så gør vi rigtig meget skade. Og herinde. Han kan også få dem der. Ej, jeg gør meget skade med mit våben nu. Hvor meget gør jeg? 1351 på mit balance blade.
Det er meget. Det er rigtig meget. Sådan. Og han møder alle mine små gutter der, når hans dolk den kommer tilbage. Der er en shop mere, hvad? Usædvanligt. Nå, jeg har ikke råd til noget af det, så det er alligevel lidt. Okay, lad os komme ud herfra. Skal man huske at være opmærksom, når man kommer ud af dørene, fordi nogle gange så kommer du ud et sted i et rum, hvor der er fyldt med monster. Au! Bastard. Dø venligst, og det gjorde han ikke engang. Jeg må hellere heal. Nu har jeg kun én healing tilbage. Nå, kom. Det gjorde den ikke engang. Kan vi ramme ham derhen? Eller døde han? Jeg tror, han døde. Hvad har vi hernede? Vi har en elite. Ej, jeg fik vækket ham der eliten. Jeg tror, jeg kan løbe fra ham heldigvis. Okay, der går en gut hernede, som I kan se. Han har en... han går rent faktisk rundt med en kanon. Nej, måske ikke. Han skød på eliten. Han skød bag ved mig. Og ham der, han teleporterer til mig. Okay, jeg skal lige væk fra alt det her. Okay, ham der, han går rundt med en kanon. Han skyder kanonkugle efter mig. De gør rigtig ondt, hvis de rammer. Men også bare, hvis de ikke rammer dig og lander i nærheden af dig, så springer de i luften. Og se, om vi kan lave et... Sådan der. Ej, eliten fik mig. Når du laver charge attack så højt op, så gør det voldsomt meget. Nej, så gør det voldsomt meget skade. Okay. Sidste healing. Der kommer kanonkuglen. Jeg kan se, selvom jeg ikke var i nærheden, så gør den rigtig meget skade. Et rigtig godt våben at have her, det er noget, der hedder en magnetic... Nej! En magnetic grenade. Hvad er der? Der ligger... Okay, den der op skal vi ikke have. Er der andet herinde end bare den der? Det er der ikke. Så kan vi bare smutte ud igen. Sådan. Han går helt amok, ham der. Jeg hoppede lige ned og kastede på kastekniven. Sådan. De gør nemlig rigtig meget skade. Lad os se, om vi kan få ham her og stun ham lidt. Sådan. Glimrende. Glimrende, glimrende. Der er en portal, den skal vi lige aktivere. Sådan. Au. Hop ned igennem flagermusen, så den dør. Jeg tror lige, vi tager dem her, bare fordi... Så de ikke er her, når vi kommer ud senere. Sådan. Okay, lad os gå ind og se, hvad der er inde bag ved den her dør. Er det kisten? Det er kisten. Okay. Hvad giver der mig? Magnetic grenade? Ej, okay, den er også okay. Så kan vi prøve den. En death orb. Lad os tage den i stedet for min granat. Så det death orb, den gør, det er, at du kaster sådan en orb her, og så flyver den foran dig. Og den gør temmelig meget skade. Og den bliver ved med at flyve, indtil den møder en forhindring, eller en væg, eller et eller andet. Og den gør bare skade på alt undervejs. Så hvis jeg sætter den her op, så ham der, han teleporterer det her selvfølgelig igennem for en gang skyld. Så vil den bare flyve igennem. Så jeg kan sætte, jeg kan hoppe herop. Jeg kan sætte den der. Og så vil den bare gå igennem dem her. Og fordi han går hen langs den, så tager han helt vildt meget skade, ham der, fordi han har jo lidt en tumpe. Sådan. Okay, vi fik ham. Jeg håber, jeg kan klare den her bane. Den bane, der kommer efter den her, den har jeg aldrig klaret. Den her graveyard, den er rigtig led. Og mine små gnaver og gnaver ham i anklerne, han står bare og finder sig i det, fordi han er tumpe. Sådan, tak. Og en mad, ja tak. Jeg har ikke mere healing, så vi skal være lidt forsigtige her. Ups, det var ikke det, jeg ville. Godt, vi har death. Åh, se. Nogle gange, det kan være svært at se, om alle monsterne er døde i alt det her panikagtige ting. Okay, lad os gå herop. Smadre døren. Kaste kniven. Lad death orb håndtere det. Og min kastekniv. Bare ting. Passiv damage eller... Se, nu kaster jeg min death orb herop. Den gør ingen nogen godt herop. Så vi skal lige vente, til vi får den tilbage. Det gør vi nu. Så skal vi hoppe ned
bagved her, og så skal vi kaste den sådan. Au! Au! Ah, panik! Pause spillet. Åh, min skill. Jeg kan ikke hoppe derop. Jeg er fanget. Nej, jeg kan dø. Jeg skulle lige sige, at jeg kan rulle ud igennem derhen, men det kunne jeg ikke. Nå, men det var det. Vi kom noget længere, end vi gjorde sidste gang, og det er jeg rigtig glad for. Hvis jeg har noget feedback, så må jeg lige skrive det nede i beskrivelsen. Og ellers så ses vi i den næste Dead Cells video. Hvis I har et forslag til formatet, jeg kan måske springe de første baner over eller et eller andet, så må jeg sige til. Men jeg vil smutte. Tak fordi I så med. Vi ses næste gang. Pas på jer selv. Hej hej.